løbende, fordi at man ved at gå ind i en anden kunstners verden, kan udfordre sig selv på en anden måde, end hvis man skriver sin egen sang. Så det har været sådan en udvikling, synes jeg, af mit eget repertoire og min egen mulighed for at udfolde sproget. Ja, og nu har du jo så oversat sange af Bob Dylan, en hel stribe, der er kommet på det her album. Hvorfor Bob Dylan? Hvad betyder han for dig? Jamen, Bob Dylan betyder jo det for mig, at som alle jo kender fra deres eget liv, så er der på et eller andet tidspunkt, at man hører et eller andet. For mit vedkommende hørte jeg noget inden fra min store søsters værelse, som lød spændende og en lille smule hemmeligt også. Og var det musik, Steffen? Eller hvad? Der fik du mig. Der blev jeg simpelthen godt gammeldags hyldet ud af. Undskyld. Tilbage på sporet. Ja. Du stod og lyttede, gjorde du, ved din søster. Nu vil jeg så ikke fortælle den historie. Det gør små søskende. De lytter altid til, hvad deres store søskende har gang i. Og så prøver de at være ligesom dem. Og der